Ja, jamen jeg er urvenner. Jeg har taget jeg har faktisk taget to ting med den her gang. Et ur og en lænke, og de hører ikke nødvendigvis til hinanden. Selve uret her er et Hamilton Kage Aviation Converter kronograf. Og det specielle ved den her udgave, det er, at den har en anti-magnetic silicon hairspring. Så hvad hedder det? Det er jo det, man bruger i dag for at holde ugerne antimagnetiske. Og selve uret, det har jo en hel masse muligheder for udregning. Og det er også derfor, det hedder converter. Nu er det faktisk så, at det er så småt, man kan simpelthen, man skal nærmest sidde med et forstørrelsesglas, men jeg vil sige, det kræver i hvert fald folk med gode øjne for at kunne aflæse det, og sådan en lidt ældre mand som mig kan i hvert fald slet ikke aflæse det, men der synes jeg stadig, det er et enormt flot ur. Det er Day-Date, og det har skruekronen, og så har det de oprindelige trykknapper, som man kender det fra en kronograf af. Uret går selvfølgelig super præcis, og har en meget, meget smuk kasse. Og ja. Og den anden del, jeg vil vise jer, det var faktisk selve lænken, som jeg har taget på her. Og den har sådan lidt historie bag. Det er faktisk sådan, at lænken er en lænke, jeg har tidligere ejet sammen med Breitling. Jeg har haft en hel del Breitling-ure, og jeg solgte det hele. Det hele flippede videre, som jeg plejer at gøre, og det betød også, at lænken kom afsted igen. Og det har jeg faktisk tit og ofte fortrudt, fordi det er faktisk en mega fin lænke. Lænken, den bare alene lænken her, den koster omkring en 8.500-9.000 kroner, så en ret dyr lænke, og den hører så ikke til ur, som sagt. Oprindeligt sidder den her lænke på et Breitling Navy Timer 125 Anniversary. Og det ur har jeg ikke. Men lænken er egentlig kommet fri af, altså den stammer oprindeligt op fra halse. Og jeg kunne vælge det som en option på et af de Breitling uger dengang, kan jeg huske. Så. Men som sagt, så fortrød jeg virkelig bittert, at jeg var kommet af med den. Og den er nu endt sammen med mit Navy Timer her fra Hamilton, og det er jo selvfølgelig et eller andet sted i nogens øjne knap så fint, men lige snart jeg får råd til et Navy Timer Breitling, så skal den selvfølgelig på plads, men lige nu der gør den god tjeneste her, og det er en fabelagtig lækker lænke i det hele taget. Jeg vil lige prøve at tage uret af. Hvis vi ser på lænken, så er den i en rustfri udgave, og jeg husker tydeligt, at den havde en lidt mere sammenkrøllet kurve, hvilket jo så gjorde, at den ikke passede til mit håndled, men jeg havde den ude i en skruestik og fik den rettet en lille smule ud, så den passede perfekt til mit håndled, og ja, så meget bedre er det jo også, at jeg har fået lænken tilbage, kan man sige. Man kan godt forestille sig, hvordan uret ser ud med et original Breitling Navy Timer på. Det kunne være rigtig fint, men det må vente. Men her har vi faktisk så, hvad jeg har valgt som en løsning. Og det er ikke sådan, at altså rent faktisk så kommer den her Hamilton med lænke. Sådan en standard lænke, som man nu ellers ser så tit. Og så man går ind og kigger på prisen derinde, så ligger den uret med lænke, ligger omkring et par tusind schweizer franken. Værket i den her, hvad hedder det, Hamilton, det hedder H21SI, og den der SI, det er altså den her silicon hairspring, det står ganske enkelt for det. Så et virkelig fint ur, de har lavet, synes jeg. Ret flot med
drejekrans, der kan køre i begge retninger. Det er jo så meningen, at man kan beregne både kilometer til miles, og man kan bruge den til at gange og dividere, og jeg ved ikke hvad. Altså det er temmelig omfattende, hvor meget den egentlig kan bruges til den her. Det er sådan en helt regnestok, som man kender det fra i gamle dage. Men jeg må sige, at altså, selvfølgelig kan jeg godt se tallene, sådan, hvis jeg virkelig anstrenger mine øjne, men jeg må også indrømme, at det er altså lige til den lille afdeling, så jeg skal have en forstørrelse, hvis jeg skal have glæde af det. Men selve datoen er lidt læselig. Der er skruekronen, som er fin, fungerer ret godt, hvis man lige prøver løsningen en gang her. Hvis man får den ud her, den springer ud, og man kan selvfølgelig tage den ud og stille uret. Så på den måde fungerer det egentlig ret godt. Og du har mulighed for at stille dato og så videre. Når du så er færdig, så trykker den bare ind, og så fanger den faktisk fint gevindet igen. Og der er nogle omdrejninger i den her, inden den låser, så det fungerer også rigtig okay. Så alt i alt synes jeg faktisk, at det er et pænt og velfungerende ur, de har lavet. Kassen har det sådan en meget speciel form, der er lidt, den spidser en lille smule ind her. Jeg vil sige, den er faktisk større op i ved kransen, end den er hernede ved bunden af. Og på bunden her kan man se selve værket, der ligger inde. Et ganske nydeligt værk ført. Og logo på selve kronen her. Lad os prøve at starte stopuret. Det giver med sådan et godt, normalt som vi kender det fra kronografer, et godt fast klik, lås og nulstilling igen. Så sådan alt i alt synes jeg faktisk, at det hænger ret godt sammen. Selve lænken her, som sagt, vil det jo nok dele vandet noget. Nogle mener, det er crazy, men jeg ser det mest som, altså vi bruger også alle mulige mærkelige remme på vores ure, vi køber fra andre mærker, så det er ikke så usædvanligt egentlig. Det er bare usædvanligt lige at sådan en Breitling lænke, og den er helt fabelagtigt flot lavet, altså virkelig en finish, der er top i orden. Så jeg skal ikke kunne sige, om det retfærdiggør en pris, der ligger så langt oppe, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald topklasse. Og så en anden ting, jeg synes, der er helt i orden, det er jo selvfølgelig, det er super lækkert at gå med. Altså, selve lænken her er så behagelig at have på sit håndled. Hvis du går i bad med det, så tør det hurtigt op. Der er masser af luft ind til den måde, det er konstrueret. Det sidder ikke nogen steder på huden. Det er simpelthen åben for luftcirkulationen omkring det. Rigtig fint faktisk, det synes jeg. Ja. Hvad kan vi ellers fortælle om det? Jamen, ikke så meget mere. Det er usædvanligt, at jeg har fået fat i begge dele, synes jeg. Der vil nok ikke være nogen andre sammensætninger, der ligner det her. Og skulle det engang komme til, at man fik fat i et Breitling, ja, så vil jeg da sætte stor pris på det selvfølgelig. Men det er nok nogle lange udsigter, så det her, det bliver hængende sammen i den tid, jeg har min Hamilton her. Jeg synes faktisk, Hamilton laver nogle fine ure, og man ser dem i nyhederne også med mange forskellige modeller, og jeg synes, den her, den er specielt flot. De laver også en i almindelig uden kronograf, synes jeg ikke er så pæn. Men lige nøjagtigt, kronografen her er rigtig, rigtig flot, så et fedt ur, helt klart. Og med tanker tilbage på mine Breitling-ure, som jeg selvfølgelig savner en gang imellem. Men sådan er det, når man lever i en verden, hvor man flipper ure af sted og finder nye. Så yes. Men det var sådan en lille video her fra påsken. Og jeg vil ikke sige, hvis I kan lide sammensætningen, for den får nok ikke det store like på, men hvis I kan lide videoer, der viser mine lidt skøre ureuniverser, så
giv endelig videoen et like. Det vil jeg være glad for. Yes, men det var alt for mig, og fortsat god påske til jer derude. Hej hej.